Det tror jeg, det har for alle mennesker. Ellers noget spændende, Charlotte, er nye tiltag? Ja, det er der faktisk. Jeg har lige lavet et, som jeg arrangerer på næste søndag, har jeg lavet sådan et online-univers, med lige præcis med træning og med kost, hvor jeg har lavet kostopskrifter for de længst levende befolkningsgrupper i verden. Sammensat det, mentale, gode råd, og du ved, sådan, så vi alle sammen ligesom kan blive lidt sundere og leve længere. Baller af stål, var det ikke det, det hed din video? Baller af stål. Ja, det er ikke rigtigt. Hvordan går det med dem? Kan du prøve at fortælle lidt om det? Du blev jo simpelthen så kendt for det i tidens morgen. På kassettebånd. Som ikke et kassettebånd, et VHS-bånd. Undskyld, det var det, det hed. Ja, ja. Hvordan går det med det? Kan du fortælle? Er der noget? Det går det jo godt. Ja. Altså, det går jo rigtig godt. Og det sjove er jo faktisk, at der er jo nogen, der stadigvæk har maskiner, hvor man kan bruge sådan nogle DVD'er eller noget. Det er skægt. Men nu laver jeg altså det her online-univers, så alle mine gamle videoer kommer også til at lægge der, så jeg har lavet en hel masse nye. Hvad hedder det, Charlotte, det her online-univers, Charlotte Birkow? Det kommer ind på charlottebirkow.com. Sådan der, ja. Og hvad betød det at lave, dengang du lavede de der VHS-bånd? Hvad kom det til at betyde for din indtjening, kan vi lige så godt spørge om? Nå, for indtjening? Ja. Det var en stor succes. Jeg anede ikke, hvad det var, jeg havde gang i, og jeg satsede alt, hvad jeg ejede og havde, så jeg havde så mange penge tilbage, da jeg var færdig med at producere den første video. Ja. Så det var knald eller fald for mig. Ja. Så jeg tænkte, at jeg er god til at arbejde. Var det dit første forretningseventyr, kan man sige, med succes? Nej, det var det faktisk ikke. Mit første forretningseventyr var Dancing Models, som jeg lavede, mens jeg var i Læste Økonomi og var i Tivoli-revyen. Så det her, det var faktisk mit andet forretningseventyr. Men det er altså ligget i korten af forretningsbindet? Altså, jeg er jo nok det, man kalder en serieværksætter. En serieværksætter. Ja, lige præcis. En seriemorder, vi husker at skille det. Godt. Men det er en sjov lille historie. Absolut. Ja, det er det. Tusind tak, Charlotte. Nu bliver